En gang var der 3 brødre. De levede et godt og lykkeligt liv. Lige pludselig fik en af dem pest. De søgte hjælp af kirken, men blev afvist. Den ældste var trofast og tog sig sin lillebror, mens den yngste svigtede dem og lod dem i stikken. Da pesten dræbte den syge bror, havde den anden råd smittet til det ældste og trofaste bror. Imens broren, der forlod, overlevede.